Kim fra Easy-Light. Jeg vil lave en lille unboxing af vores nye LED Streetlight sæt for at vise, hvad der er i kassen. Først og fremmest har vi selvfølgelig LED-båndet. Der er i alt 4 stykker i sættet, som ser sådan her ud. Det er 100% vandtæt bånd i IP68 klasse, det vil sige, at bånden er fuldstændig pakket ind. Derudover er den udført med en vandtæt tilslutning sammen. Udover båndene har vi i kassen også et lille monteringskit med nogle små clips, som skal holde båndet fast under bilen, og nogle kæbestrips. Der findes en tilslutning til cigaretstik strømforsyning, som også følger med. Der er 4 kabler, som er beregnet til føring af kablerne under bilen og tilslutning. Alle sammen også lavet med vandtætte samlinger. Der sidder en lille O-ring herinde og et skruemodul, som sætter båndene sammen og dermed laver en helt vandtæt samling, når den skal være i bilen. Sidst men ikke mindst har vi i sættet en kontrolboks. Kontrolboksen er styret via Bluetooth. 4 indgange, hvor de 4 kabler forbindes, og i forlængelse af dem LED-lysbåndet. Der er rigeligt med kabler til føring både fra bagenden og forenden og siderne af bilerne. Selve LED-båndet er delt op i 4 sektioner, som sagt. Der er en lille smule variation på længden. Dem i siderne de er en anelse længere end dem i front og bagenden, for at de skal passe så godt som muligt under bilen. Her i Bluetooth styrboksen er der 2 muligheder for tilslutning til 12 volt. Den ene som sagt enten via stikket, hvor den var plugget direkte i. Den anden mulighed er tilslut plus og minus 12 volt direkte fra bilens system til den her, så den hele tiden er forbundet til strøm. Og det er klart den løsning, vi anbefaler. Skal du bruge LED Streetlight på en gadebil, det vil sige en bil, som er indregistreret med nummerplade på, så er du forpligtet til at tilkoble den via et relæ, som gør, at den ikke fungerer, når bilen udkører på offentlig vej. Så det vil sige, at ifølge lovgivningen, så er det de regler, der er spillet. Vi har nu samlet hele sættet LED Streetlight, og jeg vil prøve at vise, hvordan det fungerer. Selve lyset under bilen med Streetlight er styret af en app, som hedder Magic Light, som du downloader på din smartphone, forbinder til Bluetooth styrboksen, og så er du egentlig kørende, når båndet er sat på. Der er en række forskellige funktioner i, selvfølgelig en tænd og sluk, så båndet i gang. Du kan så via farvehjul indstille og styre præcis den farve, du egentlig har lyst til. Lagre din egen foretrukne farve. Du kan lave en musikstyring, det vil sige, at via din musik på telefonen kan du sætte til at afspille, og så vil lyset så pulsere i takt til det. Der ligger en kamerafunktion inde. Så lad os nu sige, at jeg var den heldige ejer af den her Ferrari 250 Le Mans i 1:1 og gerne vil have lyset til at passe til den. Jeg vil lige starte med at ændre lyset tilbage til noget andet, f.eks. et rødt lys. Så går jeg over i kamerafunktionen, bruger mobilens kamera, snupper et billede af bilens lak, og så tilpasser båndet sig. Det er en sjov feature. En sidste funktion, der ligger herinde i, er styring via lyd. Så det vil sige, at har du anlægget kørende i bilen, din mobiltelefon liggende på sædet, så vil båndet styres ud fra lyden, som mikrofonen på telefonen optager. Som du kan se, så jo mere jeg taler og siger, jo mere vil båndet aktiveres. Og det vil også være det samme, der er gældende for musikken. Hvis vi ellers skulle prøve at kigge på, hvad den har herinde.
der ligger sådan en hel stribe af programmer, funktioner, som kan alt muligt fra strobe, flash, glidende overgange af lys og farver. Det er helt op til dig, og du kan selvfølgelig også justere hastigheden på det op og ned, som du har lyst. Så der er egentlig rigtig mange muligheder på det. Vælger du en fast farve, men synes lyset er lidt for kraftigt, så skruer du simpelthen bare ned i lysstyrke til det, som du har behov for. Når du er færdig med Streetlight, ikke skal bruge det længere, ganske simpelt. Sluk. Er du nu blevet fristet af LED Streetlight til din drift, racer, showbil, måske gadebil efter behov, så gå ind på EasyLight, www.easy-light.dk. Der finder du det hele og kan bestille, og vi har dag-til-dag levering. Tak fordi du så med. Hej hej.